You wanna talk my cock, come on! Fuck, fedt. Okay, let's go to sea. Ja! Granate! Oh, fuck! Yes, så får jeg fiskekrig, folkens. Bare så I ved det. Jeg havde stadigvæk en bedre skud end dig før. Helle, pas på! Der er nede til venstre. Venstre? Okay. Yes, jeg spotter den første cykel er nede, så de er her. Den er lader dernede! Den der lader om bagved der, den kan du godt på loftet. Hvis du sidder deroppe, fuck, du får kills, mand. Okay, let's move. Så ved vi, hvad vi skal hen i. På det mandet. Det er sgu da den her! Er det den her? Tror jeg. Er det? Nej. Ned igen. Kæft, hvor er du vildledende. Det lignede den. Move your ass. Sådan en perker lagde. Det sagde jeg ikke. Der er en over i laden. Come on! Der var ned. Hvad? Der sad en og campede. Jeg så ham godt. Det er en idiot! Oh, jeg har en cykel. Og kom over til mig. Jeg er lige herovre. Fisk! Hvor er du? Helle? Vil du ikke dele din cykel med mig? Kom her. Nej. Hvor skal vi? Fuck off! Fuck off! Hallo? Kom væk! Dirt face whale! Derfor, fuck off! Helle! Kom med! Helle, hey. Vær! Nå, vi ses. Så, jeg er med på den der cykel. Så kører den helt anden vej. Ses, fisk! Hvad? Jeg tager med. Kig til venstre! Woo! Stjern, man! Jeg hører en kampvogn køre. Det er ikke vores. Ja. Det her, det er sådan lidt mere en first impression video-agtig at spille. Oh shit, sniper! Panser. Wow, fisk. Panser sniper. Easy peasy lemon squeezy. Okay, mover. Hva? Hvordan kan det komme forbi at døre noget, mand? Deploy Kree. Fuck off, motherfucker. Hvorfor ikke deploy på jer? Det er ikke Battlefield. Fuck off. Der er see you, motherfucker. Fisk. Jeg spawner. I'm on a bike. Nick has stole my bike. I'm on a bike cause Nick has stole my bike. Hvad the hell? Skynd dig. Klar til vi cykler i krig. Kom nu, Helle! Sådan der. Aha, see you sucker. Der er en cykel her, hvorfor er de så sure? Wow, tænk folk. Jeg ringer bare igen, fucking cunts. Nej, min cykel, fuck ja. Fisk, forestil dig, hvis det var den virkelige verden med det. Med folk. Giv os din fucking bil, jeg rammer dig. Så. Helle, kom. Åh, lol. Go! Blue 182! Just up my cock! Der er kig i det her gevær! Hov! Get in! Folkens, jeg vil gerne sige, at det her spil, det er... Hvorfor hopper han ikke ind? Hvorfor må det ikke køre? Var bilen i stykker eller sådan noget? Kan de gå i stykker? Ved jeg ikke. Fuck, hvor fedt, hvis de kan. Giv mig en cykel. Held der anden, der held. Wow. Booty. Giv mig min cykel. See you. Kom med. Ja. Kom nu med. Jeg med. Nej. Kom, jeg kalder på dig. Kom nu. Ja, jeg med. Kom da. Vi skal i krig. Ja. Go. Kom. Hold kæft! De hører slet ikke. Prøv at høre med ringklokke. De sidder heroppe, Helle. I know. Hop af. Jeg afleder dem. Okay.
Folkens, det her, det er brugt soldaterne under 2. verdenskrig også. Den her cykel. Han er død, jeg kører over hans lig. Åh, oh, lol. Fucking faggot. Oh, fuck. Fisk. Jeg har højside, jeg har højside, jeg har højside. Okay, jeg nader. Oh, fuck. Sikker. Pisse godt, jeg tager cyklen igen. Der kommer to på cykel. De er af. Au, jeg er nede, fisk, pas på! Okay, hvad fuck var det, der skød ham med, eller ramte ham med en granat der? Det var mig. Og jeg hittede jo alene dernede, og... Fordi fisk... Jeg hittede ham der. Og... PIS! Der er ingen grund til, at folk lige kalder mig Frankie. Jeg kan godt ramme. Til tider. Vent. Jeg tror faktisk ikke... Ja, kom nu for fuck's sake. Hallo, op nu på min cykel. Fisk. Jeg tror måske, jeg har en trist nyhed. Men nu? Jeg tror måske, vi skal tage optagelsen om. Jeg optager. Åh, oh, okay, super. Yes. Helle? Ja? Jeg kan ikke se dem. Jeg er på vej. Jeg kommer på cykel. Er du død? Jeg er næsten... Jeg tager den ene chance her. Hov. Jeg er her. Oh shit. Take a fire. De står nede ved laden, tror jeg. Okay, mand. Jeg kan ikke se dem, mand. Det er ikke fair, når det er, de har spottet på os. Nej. Det er ikke fair! Time out! Woohoo! Oh. Fisk! Her! Bag jer! Au, lol, jeg er nede. Ah! Død! Åh, jeg glæder mig så meget til at få sniper, jeg gør. Jeg ved, hvad jeg skal lave hele tiden. Man lægger stalk på folk. Hva? Og der er en søg. Så kom der en dernede, mand. Ja, BMW. Kør du bare fra mig? Åh, lol. Ja. Så er kraften din, så du kommer ind på mig. GG, jeg kører bare med Obelix her. Hallo. Hvad hedder han? Prøv lige at stå stille, så jeg kan se, hvad du hedder. Spasser. Du får endda shout op nu. Lad være! Ring, det er mit job! Okay, det er faktisk en etent lup. Oh, han er stadig i live. Oh! Oh shit! Vi ses lige nu der. Der er en shabab dernede, der bruger hjælp. De er ved at close ind på vores sidste basefisk. Det skal de ikke. Au, jeg er nede. Vi har lige nogle stykker, der løber B her. Så, nu nu har jeg taget den rigtig. Jeg ved bare, det kunne være fedt, hvis der var større krige, hvis vi kunne finde sådan en. De her, de er fede nok. Ja, men jamen, sådan, hvor du måske... Ah! Oh, du nakkede en nade. Det er så godt ud. Fisk, de er i gang med at overtage. Det skal de ikke, jeg smadrer dem. Lad nu være med det der. Sådan, Mips. Ja, det er Pips bror, eller så hvad? Der er en, der hedder Mips. I'm visible in 0 seconds. I'm visible now. Så. Løber man hurtigt med granat, eller hvad? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke. Nu har jeg den fremme. De må ikke få af. Jeg sværger, hvis de får den, jeg går mok. Vi har også lige reddet den. Nå. Okay. Ja. Jeg fandt ud af, at... Åh, lol, semi... Det var en fed kamp, det her, hele det andet. Ja, det var det. And the hell. Der er længe til at løbe beskrivelsen, vi ses nu! Som om jeg stopper videoen nu. Jeg tror lige.
Ah, okay, jeg stopper den nu. Vi ses! Ses vel. Du skal ikke sige farvel, når jeg siger farvel. Jeg får altid det sidste ord. Det er mit video. Fuck dig.